What? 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 Okay, nu sker der noget. Et EU-flag kan ses i horisonten. Hej. Hej. I sidder med et EU-flag? Oh. Vi er nemlig ude for at undersøge nogle ting omkring EU og de ting, som danskerne virkelig er hoppet op af sædet over. Blandt andet kødklister. Kan I huske det? Man kan ikke sidde med et EU-flag og så bare være sådan... Så er det altså op ad bak. Så bliver den 25. maj virkelig hård. Altså,